everybody, and welcome to this tutorial to hvordan vi får et win. Vi er kommet ind I game, selvom det var jo slet ikke vidste. Men ja, anyways. Og nu så du ikke tjekker min livestream. Okay, jeg har lige fundet en kæmpe bob. Ah! What? Min mic. Mig? Jeg har sgu lidt på det. Ja, mit gamle. Til hvad? Det lige meget. Nu ringer jeg til mig. Hvem det? Og legit blå på ham. Hvad? Synes ja, der en lorte loot her I sådan et sted. Altså, ja, okay. Ja, jeg vil ikke selv sige, at jeg er god og blærer mig med, at jeg er god. Ja, okay. Jeg er ikke bedre end dig, og jeg er heller ikke bedre end dig, Magnus. Eller jeg er på nogen punkt, der er bedre end dig. Du skrimmer, at du er bedre end mig. Ringer til mig. Er du klar? Skal jeg tage Rift? Jeg lige ordre en ny mus. Ja, men jeg så bare lige den der mus. Så er det jo, ser min stream? Er der nogen, der har skrevet noget I chat? Når man stream, hvad hedder det, der ikke en, der lige gider at finde nogle flere, eller et eller andet? Hvad hedder det, Magnus? Jeg vil godt lige, hvad hedder det, spørge Chris, eller ringe til ham og spørge, om han vil sidde og se min stream. Jeg må bare prøve at ringe til en eller anden. Okay, ring til Frederik Mor. Nej, nej, bare prøv at ringe til Frederik Mor, fordi han vil gerne. Ring til Frederik Mor. Så han lige ved at true det.
Vi har siddet og trollet alle, og derfor tager de den ikke nu. Magnus, har du også der på? Det er jeg også på lige nu. Har du også det der på? Åh, der ikke. Nå, nej, men har du det der med, så de grønne ting bliver mørkere og sådan noget? Hvordan bliver det lysere? Kan, ved du, hvordan det er, man gør? Har du set Quito, hvor lys det bliver? Kan du hjælpe mig med det? Nej, fordi han sagde, at jeg er ikke helt mørke. Eller når det er grå, når det, hvad hedder det, grønt. Er det ikke helt mørkt. Jeg er sådan fuldstændig lys. Nu skal vi ikke lige komme ind i stormen først. Men stormen, den er ret tæt på. All every motherfucking day, yeah, yeah, yeah. Nej, det gider ikke charge. Kan du have motoren på? Jeg står på den. Jeg skal vælge den, så kan jeg tage på den. Han er god, ham der. Jeg synes, det er no-scope. Ses. Jeg ses den 2. Jo, han er. Det er han ikke, ham der. Og så er der bare nogen dernede. Hvorfor? Det er sgu da kæmpe bot. Han kører på quad crash. Ej. Hvorfor går den ind på min minis? Yeah, what the fuck? Uh-huh. Jeg går ind for at køre ind på min pump, og så går den ind på min minis. What the freak? Åh, AB. Ej, AB har købt det der. AB! Skal vi to spille du i vent? Nej. Jeg hedder AB, jeg sidder og streamer. Ej, hvor du sejler. Men skal jeg også købe det der skin senere i dag? Nej, du skal bare lige få det, hvis du skal lide, men... Øj, jeg ved ikke. Der er ikke det, så er simpelthen stream. I'm a lonely guy. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke. Thank you everybody for and see my live stream. Oh, jeg tror jeg har fundet AB. Nej, okay.
27. maj. Hvornår har du? Har jeg så ikke 3 dage før dig? Du sagde 3 dage efter dig. Det er også det, jeg får ind her. Jeg ved det. Men nu har jeg i hvert fald set. Jeg tror, hvad det står der. Hvad for en Erik, jeg havde what the fuck? Han brugte det skin. Fnatic, jeg havde brugt alt det, der sidder på det skin. Jeg ved ikke hvorfor, vel, men folk ikke også, de siger, det er større styr på Twitch end YouTube. Au. Au. På, inde på YouTube, men, der, men de siger bare, det sejere stream ind på... Ses! Play Fortnite. Der ligger en pump. Nej. Dårlig. I think this is en pika AO. Thank you everybody. Det er fucking tæt på. Hvis jeg dør nu, så bliver jeg fucking syv. Så kommer man ind til chesten. Kommer man ind til chesten, så bliver man sniper. Fucking. Og det er en dag inden. Er der en bombe? Nope. Det håber jeg. Jeg bygger mig ind her. Kom op med dig. Grimme chest. Nå, svampe. Svampe var firkant. Jeg har fundet svampe var firkant. Mor, hent kameraet. Jeg har fundet svampe var firkant. Skal jeg tage på chokken? Det... Nu spiller jeg teknisk set normalt. Der er en, der spiller. Skal du gå ind og tjekke min stream? Det tænker jeg også. Jeg tænkte også lige, at nu bliver jeg snipet.
der står der faktisk en, der snakker. Au. Yikes, mand. Han er nok også lige taget en chest. Tak. Kæft, det er problem. Easy kill, buddy. Nu mangler jeg bare en god SMG. Synes jeg sagde lige nede i skolen i dag, ikke også? Og så sagde jeg sådan, det er fucking irriterende, når man har sådan legendary scar, legendary pump, legendary rocket launcher, så har man bare en god SMG. Bare sådan, hvad? Legend. Jeg ved det. Legendary. Legend. Der er legend, og så er der mit eget ord, som er. Jeg ved ikke hvorfor. Og engelsk på samme tid. Kan jeg være nu? Nej, der går i stykker. Lol. I'm actually broken, you mom. Fuck, der var egentlig godt loot i den. Tak. Så kan man faktisk gå ned på den. Den er grim. Der er nogen, der siger, at det er et drag, ikke? Jeg går hele tiden ind på min pump, og så går den hele tiden ind, og så en vej. Hvorfor? Ja, hvad er der i? Så du har simpelthen stream! Jeg døde til den der bot, ikke også? Please, come on. Help?
Kom nu, kan vi ikke gøre det? Der er to, der sidder. Der er to, der faktisk sidder og ser på Livestream. Kunne du ikke trykke on ready? Har du sat den creative? Jeg kom lige ind i game. Det er jeg også. Gjorde du? Ja, jeg kom også, var også ind i game. Skal jeg lige fikse dig på... nej, skal jeg lige, hvad hedder det? Ring til dig på Discord. What the fuck? Hvad siger Magnus? Hvad er det? Han siger bare AB. Hvad sagde han? Han siger AB. Ja. Og hvad siger han så? Hvad? Han siger bare, at min FPS er på 400. Din? Ja, min FPS. Det er dumt. Hvorfor? Det bruger alt for meget din computerkraft. Min computer er alligevel pissegod. Hvad var det, du sagde? Han sagde bare, at det er dumt. Hvad skal jeg gøre? Vil du hjælpe mig? Vil du det? Er vi good friends? Hørte I det chat? Jeg har fået en ven. Det er første ven! Nej, jeg sagde, jeg har fået en ven. Jeg sagde, jeg har fået en ven. What? Oh shit, jeg var angel. Kom og giv mig en fucking våben med. Du får en pistol! Chat, hvad mener I? Hvad mener I, chat? Vi mener, Så vi går ind i det der ending med fab. Hej, vi. Mit webcam er også på, bare lige chat, men hvad hedder det? Det virkede ikke. Lige pludselig så gad det bare, så stod det bare helt stille for noget tid, for... Mor, kan du ikke huske, når du streamer på med facecam, så er det sådan? Jo. Kæmpe. Jeg er kæmpe bort. Du er så lidt op for dig. Ja. Holy moly. Det havde jeg også. Det har jeg også. Og hvad hedder det, chat? Hvis I ikke har hørt det, så skal jeg på NX. Så min YouTube-kanal kommer op til at hedde NX Holy moly. Som der står på min streamlinje, der står der bare Holy moly. Holy moly, der er på mig. Nu på dig, fedt. Nå, hvad så? Men der er nogen i det der Oli Boli. Du ser der Danger Marker. Oli Boli, hvorfor er du så dårlig? Jeg er ikke dårlig. Du er dårlig. Hvad er det? De er ombo. De er ombo. Jeg lister mig. Hvor fanden er det? Med. Ej, for fælde. Hvor de nedenunder. Kæmpe brød. Kom med. Jeg har med. Jeg vil gerne have A'eren. Og SMG'en. Jeg vil også gerne have SMG'en. Suck my dick. Du skal gøre, at der stod. Der var sgu da en SMG i det her. Ja, det var det.
Beep, beep. Oh, my baby must have said about only bowling. Say only bowling. I need to skip. We're gonna stream games today. Well, we're gonna stream all I'm doing. Today. I have to say. Min kedja älskar mig. Nej. Det kommer nu. Ja, der var nogen, der kunne være nogen. Jeg hører dem. Kom. Push the only ball. Jeg er ikke lige der. Bare jeg glider. En ramt, en er skrevet. Tag lige den her. This game. Det mit loot, det mit loot. Holy moly. Og lige, jeg har ikke nogen skud for fanden da. Jeg har ikke nogen skud til nogen af mine guns. Hvad mangler du? En tal, selvfølgelig. Nej, hvad skal vi... Hvad? Shotgun, SMG, AR, alt det der. Holy moly. Bop. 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 Det var holy moly, det der. Der kommer nogen. Der kommer nogen. Nej. Og en kæmpe brud. Fuck. Kan. Fuck. Hvor kom der? Er det bare mit huse? I'm here. Say. Ah. What? Hello. Yeah. Jeg lavede mad. Nej. Magnus H. har lavet mad. Ikke også Magnus. Nej. Hvad fanden laver du? Det er fordi så er jeg mere HP. Ja. Ja, tak. Og værsgo. What the fuck? Ui, jeg har lige to bandager, kan jeg se. Kæft ham, der han var klip. Bare lige har to launchpads. Ja, vi skal bruge en til at komme i fight.
mange kills har du af? Jeg har 0, og han er 4! Jeg er 4! Joint, det er sindssygt. Joint gør det, kom med mig, Joint. Nej. Åh, oh, jeg bliver... Der er nogen, der skyder! Det er dig, din ged. Ej, magi! Nogen steder. Har du sådan en her, hva'? Har du sådan en her? Ja, jeg har. Nej, du har ikke. Only brother på long poly. Jeg har set den. Oh, what the fuck? Han bruger no scope. Hvad? Okay, jeg launch better. Kom. Kom. Hvorfor går du? Nej, vi skulle sgu da i fight med dem, altså. Jeg skulle da 35 HP. Det skulle da lige meget. Se, de er mega dårlige. Nu kommer der nogle flere. Jeg går op bagfra. Jeg ses. Åh! Bare rolig, jeg har ikke kæft for mere. Men jeg har sat et. Jeg har placet et, og jeg har et campfire mere. Kom, hop op her, hop op her. Ikke sat campfire. Okay. Bare lige så. Nu skal vi bare lige have noget hende. Fuck. Kom så, og... Fuck, vi skal langt. Helt til. Har du mere healing? Der var en. Og for fanden da! Whoa! Nej! Han går efter finish, Kan du få ham? Eller gå efter revive? Big bot. Kom. Hvad havde du regnet med? Det var sgu da ikke du, altså. Jeg troede sgu, det var en, mand. Åh. Oh. Så. Hvor er det for helvede? Jeg kan ikke finde ham. Jo. Kan vi ikke godt spille Creed? Kom nu. Creed! Liam Lidmo. No. Creed, no! Har du stadig et fuldstændigt skråt-tastatur? Sort? Nej, har du fuldstændig 90 graders tastatur? Yep. Ja, det er sådan.
ready. I am ready, dude. Awesome, you're just ready for something. Was it? Ready for something. Holy moly. Holy moly is a good guy. Yeah, we're gonna ring Lisa to the Discord. Hey, Carl? Ring Lisa to the Discord! Nej, fordi vi tager bare ind i game, fordi det kan man godt, fordi det kommer til at lagge godt. Okay, vi går bare ind i det der map, fordi jeg kører kun 30 fps, så det lagger ret meget, fordi jeg gider ikke... Hvorfor har du ikke den her... Hvorfor køber du ikke også den her X? Det er det, der ja, den er i iTunes, ja. X'en til det der skin er det også. Jamen, er det der? Den her X? Ja. Men bare tag den... Bare køb den, som der er i iTunes Shop. Er du sikker? Ja, gør det. Ja, jeg vil gerne købe den. Oh fuck. Hvordan rammer jeg ikke nogen af mine skud? Holy moly. Hvordan? Jeg forstår ikke, hvordan jeg rammer det der skud. Fordi jeg cheater. Are you cheating? Så jeg går ind og kigger på din stream. Olli? Kan jeg ikke huske, hvor du sagde alle hækken, ikke også? Kan du ikke huske det? Hvordan du walljumper? Nej! Ha! Hvor fanden, du var ikke inde hende? Du skal da være med at bruge den storm. Fuck, du gjorde bare så fløj. Nah, bitch.
klam. Det er fordi, wow. Jamen, det, jamen, jeg gider ikke. Det er cold. Baby, jo, for... I want you to be happier. What? Jeg vandt. To be happier. Big cups. Big rums. Cola, that would be. Hvad fuck laver jeg? Hvordan rammer du fucking? Du har ikke. Ej, så kommer han frem og siger, at jeg ikke har mere spilletid. Eller jeg har 15 minutter tilbage. Oh, bare... wall jumper. Oh, she's ripping the snake. Yes, to pump.
Rolli! Rolli! Hvordan fik du to ting, Abi? Det er jo snyd. Fuld tis. Er du fuld tis? Nej, du er fuld tis. Er du virkelig det? Ja, er du. Tak. Fucking mere! Jeg går ud og træner min shotgun aim. Okay, chat, er I klar? Er I klar til at se noget sindssygt? Ja, det er. Så man går egentlig bare sådan herinde under, for eksempel. Og så finder man... det her. Jeg tror i hvert fald, det er det. Jeg er ikke sikker. Men så tager man det, og så kommer man ind i en bare en og det er ellers det der skøring. Fuck. Det tæller vi ikke om. Jeg vil lige nødt til at gå til lobbyen og komme ind igen. Jeg skal spille min edit med. I say, oh sweet, she from the psycho. AB, gå ind igen. Hello? Gå ind igen. Okay, so I'm not picking you. Jeg ved ikke, skal jeg... Hvad siger du, Magnus? Skal jeg edit map eller aim? Okay, vi skal spille med en lille map. Jeg kommer ikke til at gøre det. Men hvad hedder det? Jeg skal lige være lige herinde, og så skal jeg lige have lavet noget. En lille map. Hvilket I godt andre kan jeg se, hvis det er. Hvad skal du have lavet? Så har jeg lige sagt, at du er over i bogen. Så jeg går egentlig bare herover til this box, bot box, and going down here, there, bop. Vi går lige ud til lobbyen. Hvorfor? Fordi at jeg skal lige tage min lille med. Godt, Magnus. Oh, moly! Gå lige ud til hop. Jeg skal se det, gør det. Skal jeg
skal lige have max shield, bomb, infinity ammo, infinity resource. Drop item, fall damage on. Sådan der. Sådan der, sådan der, og sådan der. Men, bare prøv, hvis det er mig, der editer det. Nej, det kan du ikke. Hvor fanden det kan jeg sgu? Fuck! AB, lad være. AB, gå ud til hoppen. Du skal... Du skal ikke være inde på min editing map. AB, gå ud. AB, lad nu være. Du ødelægger det. AB, gå væk. Gå ud. Du skal sammen med at skyde mig. Men så gå ud. For det første. AB, lad nu... Du skal stoppe med at skyde mig. Din lille homoseksuelle bui. AB, lad være. Du ødelægger min map. Du ved ikke, hvad der kommer til at ske i denne gang. AB, lad så være. Gå ud til hoppen. Jeg gør lige gengæld på før. AB. Hey, eller det. Stop bare her. Men du skal give mig min shotgun bullets. Jeg har ikke nogen eller det. Sådan der. Okay, chat. Lille forsinkelse på grund af, at vi har en homoseksuel. Lille på serveren. Men jeg gør egentlig bare sådan her. Han hedder Andreas Vig, og han hedder NX AV i en på YouTube, og I kan lige så godt også gå ind og følge ham. Han er rigtig grineren og laver også livestreams. Og jeg skal også på NX. hvilket er deres team. Ja. Streamer nu. Det... Det har vi ikke. Vi har også lavet andet. Ørrele! Vi har, hvad hedder det? Vi har set film. Det er ikke en film, så ikke. Og det er ikke en film, så ikke. Olli. Olli. Olli, det er ikke en film, så ikke. Der går vi egentlig bare herop. Ja. Ja, yeah. Ja. Er du alene? Ja, mor. Jo, mor, jeg skal nok. Er du alene? Er du alene for mig? I love so many errands. Ja, jeg lover det. Jeg skal bare lige gøre igennem her. Er du alene? Okay, vi føler jeg nok lidt dårlig, men det er fordi vi har en psykopat, der hedder A-Trist, ikke? Åh, du er forbi af HP! Ej, vi prøver lige at lade være, prøv lige at gå op igen, prøv lige at gå op igen. Prøv lige at gå op. Og så skal du hoppe ned og hele vejen ned i bunden. AV, gå væk. AV, gå væk. Nu, AV, lad være. Andreas, vi lad være. AV, lad nu være. Andreas, ved, jeg lever, og nu laver min egen server, hvis du ikke går ud. Hun tager ære og lave med sin ære. Okay, jeg skal gå nu. Hun er ikke var med sin ære og ære. Hun tager sjælotte med sin